Hej og velkommen til Sats Valby. Flere og flere vælger Sats, og vores medlemmer træner mere end nogensinde før. Endnu flere hopper med på vores hold, hvor energi og fællesskab virkelig mærkes. Performer, yoga, pilates, indoor running, performance og HIIT er blandt de hold, der vokser allermest. Det betyder, at lige nu tilbyder vi mere end 200 hold hver evig eneste dag i Danmark. Det er fantastisk at være en del af rejsen på at gøre danskerne sundere og gladere. Vidste du, at Sats er en af Danmarks største udbydere af Reformer Gravity? Vi tilbyder over 600 hold om måneden i vores 5 klubber, og vi vil altid gerne have flere med. I 2025 åbner vi op for 3 nye varianter af Reformer Gravity hold i Sats. Så uanset om du er til hardcore styrketræning eller noget mere roligt, så er der noget for alle. Indoor running er det mest populære hold i hele Sats Norden, og vi kan også se trenden herhjemme i Danmark. Alle kan deltage uanset niveau, og vi lover, du får sved på panden. I 2025 åbnede vi en af Danmarks største hot yoga-sale her på Nørrebro. Sammen med vores sal i Valby tilbyder vi over 250 hold om måneden. Hvis du ikke er til hot, har vi yoga, pilates og mindfulness. Eller vores populære Aroma Relax. Vi har lanceret vores super populære HYROX-format i vores holdunivers i udvalgte centre. Og hvis du vil have endnu mere fart på, så prøv vores Performance High Intensity timer. Det er 45 minutter, fuld smadret fra start til slut. Og hvis det ikke er noget for dig, så kan vi også godt hjælpe dig i gang. Du har nemlig en gratis PT-session i dit medlemskab. Og vi har mere end 120 trænere, som er klar til at hjælpe dig. Som du kan se, har 2025 været et vildt år for holdtræning i Sats. Vi har investeret mere end nogensinde før, og vi tilbyder nu flere nye koncepter og hold end nogensinde. Der er altid et hold, der passer til dig.